Sidste gang havde vi om regneforskriften og grafen for en potensfunktion. Og en potensfunktions forskrift, den så sådan her ud. F af x er lige med b gange x i a det. Meget tæt på at ligne en eksponentiel funktion, der hvor vi har a ned for neden og x op at flyve. X er altid positiv, og a er forskellig fra 0, og b er et positivt tal. Eksempel 1 her, det tror jeg nemlig ikke lige vi fik snakket så meget om. Den viser 3 forskellige grafer hernede i det her billede her, og her ser man b er 0,5 og b i g'eren er 1,5 og b her i h'eren er 3. A er så dem vi har heroppe, og alt afhængig af hvordan A ser ud, så er den enten aftagende eller voksende. Den er voksende, når det er sådan, den er over 0. Så både H og G er voksne, og den her, den er aftagende, altså H'en. Og det står så også her. Graferne for de 3 funktioner, de ses her. Og der er lidt anderledes, når der er sådan en potensfunktion. Jeg går lige sådan her, lige zoomer lidt ind her. Fordi A, det aflæser man ikke rigtigt på graferne, men B kan vi godt aflæse, og her er forskellen. Fordi B er nemlig, når x er lige med 1. Læg mærke til, at både G og F starter i 0, og H ved vi ikke rigtig lige, hvor starter hen af. Men hvis x er lige med 1, så kan vi aflæse, hvad B er. Så hvis nu lige går op her, så vil jeg våge at påstå, at vores F har en B på 0,5. Og hvis vi kigger på denne her, så er, det må være G, så er G lige med 1,5. Det er rigtigt. Og den sidste går ud til x er lige med 1. Går vi op her, finder H. H har en B-værdi på 3. Det er også korrekt.